Nå, det er sådan, jeg selv har. Lad os begynde af, Mathias. Har du så opgraderet din, eller hvad? Nej, kan man ikke i den her game mode. Shit, man. Jeg har jo selv sådan en her. Nej! Ja! Hvor er det godt. Oh my god. Åh, så nu. Niklas! Niklas! Husk, jeg synes, at Sebastian her. Så du... Niklas! Åh, no shit, Sherlock. Fordi det skal klare sig, okay. Jeg ikke på. Oh, hello. Er du klar, Thomas? Vi gemmer os bare her. Alle sammen gemmer sig her. Alle sammen gemmer sig her. Angreb, angreb, angreb. Sorry. Så mange flashes. Ja, der er alt bare flash. Wood Division, seriøst. Ikke til Marco, ikke til Marco. Jeg har ham, jeg har ham, jeg har ham. Jeg er nødt til at tage ham. Jeg har ham, for helvede, siger jeg. Nej, du har jeg ikke. Jeg siger, jeg for helvede har ham. Det var fucking heldigt, så. Jeg vil se, jeg kan få stjæle. Sikker midt, så. Stjæle. Der kommer en new party drinks. Ja! Jeg gjorde det! Nikolaj, prøv at se. Her er han med mit lig. Nikolaj, her der var jeg død. Ja? Prøv at kigge på min økse. What the fuck? Lille. Oh, first blood. First blood. Oh, what the fuck? Niklas, du så spiller rundt, men du kaster... what? Du spiller rundt med den, selvom du overhovedet ikke har... What? Jeg har ikke nogen. What the fuck? Ingen gang. Ja, jeg synes, du skal lukke op. Ja, det bliver ikke, hvis hun bliver feeding. What? What? Nikolaj? Niklas, kig på Niklas. It's not Draven, it's Draven. Tada. Jeg ødelægger en build fuldstændig. Nej, Nikolaj, nu er det igen. Mads, prøv at kigge. Hvorfor kigger jeg ikke på det der?